Kendetegnende for vores by er blandt andet det gode sammenhold og det fællesskab, der er her. Og det er vi ret bevidste om at hylde og invitere nye med i fællesskabet. Noget af det, der er vigtigt for os herude, det er jo naturen. Blandt andet har vi Røgklit Havn, hvor kajakklubben mødes. Og det er sådan, synes vi er et helt fantastisk sted. Der er plads til alle, om man er ung eller gammel. Så har vi Vonå Engbro herude med et madpakkehus, som også er et samlingssted for den lokale jagtforening og for turister og for frivillige, der har lyst til at nyde naturen. Kloster er et sted, hvor vi kan lide at være sammen, og hvor vi mødes på kryds og tværs, og hvor vi sådan hylder fællesskabet og frivilligheden. For det er også vigtigt, når man bor et sted som det her. Noget af det, som vi er stolte af og har her, det er blandt andet paddel, og det er hjertegymnastik. Vi vil rigtig gerne lave et bredt tilbud for mange mennesker. Om man er yngre eller om man er ældre, så synes vi, at der er noget for alle, og det skal der også være. Vi har rigtig mange aktive ældre eller pensionister, som har et helt fantastisk fællesskab i vores loppemøllen, som ligger oppe i byen. Vi har også en rigtig velfungerende skole med rigtig høj trivsel og glade børn, gode udeområder, og lige nu er der omkring 80 børn. Noget af det nye, der kommer til at ske, det er, at vi bygger et nyt børnehus, som står klar i starten af 2026. Det glæder vi os rigtig meget til. Vi er i gang med at bygge en ny Brugsen, stor ny butik med bager, med delikatesseafdeling. For os er det verdens navle, om ikke andet så i hvert fald et smørhul, hvor det er rigtig rart at være. Både at være barn, at være voksen og at være ældre.